virksomhed, der har specialiseret sig i træemballage. Alt fra EUR-paller til specialløsninger, som her transportkasser til lange rør. Jamen, det er jo faktisk så meget med bunden. Og det samler vi over på den anden side af os. Så skal der bare tage noget andet og så gerne skal. Hvad er det for nogle rør, der føles? Det er nogle, jeg ved ikke, om det er nogle farver fra. Hvorfor skal de ligge i kassen? Jamen, det er fordi, vi skal flytte så mange af gangen. Så det er sådan, det ikke går i stykker lige meget. Stea er det nye navn for JF Emballage. Indehaveren Johnny Fedtbæk startede ved en tilfældighed at handle med paller i 94. Dengang alle landmænd. Så var jeg på et møde og skulle hen og skulle det gøring. Og så kunne jeg næsten ikke kunne op med en stor kraft, og så fordi der stod paller overalt på det her møde. Så sagde jeg til ham, om han var palhandler, eller om han med gøring. Så fik jeg ikke bare besked på, at jeg kunne bare flytte det pallerne, hvis det var, at jeg er ude til plads med en stor